det så herinde, alle lejlighederne de er. Jeg bor lige heroppe, når jeg bor her og arbejder. Og herinde er der så 2-3 yderligere lejligheder. Og også inde i hovedhuset er der en smuk loftlejlighed med udsigt ud over vandet. Det er så herinde, at jeg har atelier i Østlænge. Lige kom tur med herind. Og det er så også her, hvor vi vil male i alle 4 dage. Og så rundt omkring i de andre sale og i haven. Så ja, herinde der får jeg mange timer til at gå i skabelsens verden.